Hej. Når der er noget, der hedder truckerstuen. Truckerstuen, det er sådan et sted, hvor vi kan snakke med hinanden. Os, der kører i lastbilerne, os, der arbejder ude og er møg alene, vi kan sidde inde på truckerstuen. Det er sådan et radioforum. Man bruger sådan en håndstation her til at snakke i. Og så kan man snakke med dem, der er på truckerstuen. Der er et tilsvarende system her i Danmark. Der er sikkert nogen, der har hørt om det. Det virker over hele Europa. Det virker over hele verden. Det er lidt ligesom walkie-talkie. Bare 1000 gange bedre. Og så er det meget enklere, fordi det kræver ikke nogen antenne på bilen. Det eneste, det kræver, det er til de fastmonterede radioer. Det er sådan en radioterminal, der kører over internettet. Der skal data SIM-kort i. Og så skal man kobles op på en server. Og det hjælper dig med, når du får taget kontakt til os. Senere, længere fremme i processen, der skal nok komme nogle kontaktnumre, sådan så at I kan få den information, I skal have, og I kan blive medlem af hos os på truckerstuen. Så godt tænke mig at høre fra nogen. Der går nok lige en uge, 14 dage, vi kommer hen nok omkring 1. november, så tror jeg, der vil komme noget kontaktinformation her på YouTube. Og vi har besluttet på truckerstuen, truckersitet, vi skal ikke have noget Facebook-side. Det bliver kun telefonkontakt til ledelsen. Og så, så har vi det her på YouTube. Der er sikkert nogen, der kender mig igen. Har mit nummer. Ring for helvede. Ej, sådan skal man ikke sige, men ring til mig alligevel. Kan I have det godt derude, og vi høres ved længere hen på, og glæder mig til, at vi mødes på truckerstuen til noget rigtig godt snak. Kan I have det? Hej.